Godmorgen igen, og velkommen til den sidste bibeltime her. Vi skal tale om de sidste tider og Jesu genkomst. Og teksten kommer op lige om lidt. Det er fra Lukas kapitel 21, vers 25-36. Vi nærmer os, ja. Jeg læser lige teksten først. Jesus sagde til disciplene, der skal ske tegn i sol og måne og stjerner, og på jorden skal folkene gribe sig af angst, rådvilde over havets og brændingens brusen. Mennesker skal gå til af skræk og af frygt for det, der kommer over verden, for himlens kræfter skal rystes. Og der skal de se menneskesønnen komme i en sky med magt og megen herlighed. Men når disse ting begynder at ske, så ret jer op og løft jeres hoved, for jeres forløsning nærmer sig. Og han fortalte dem en lignelse. Se på figentræet og alle de andre træer. Så snart I ser dem springe ud, ved I af jer selv, at sommeren allerede er nær. Sådan skal I også vide, når I ser dette ske, at Guds rige er nær. Sandelig siger jeg jer, denne slægt skal ikke forgå, før alt dette sker. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal aldrig forgå. Tag jer i agt, så jeres hjerte ikke sløves af svir og drukkenskab og dagliglivets bekymringer, så den dag pludselig kommer over jer som en snare, for den skal komme over alle dem, der bor ud over hele jorden. Våg altid og bed om, at I må få styrken til at undslippe alt det, som skal ske, og til at stå foran menneskesønnen. Amen. Vi taler om de sidste tider, og det er voldsomme scener, vi præsenteres for i teksten. Lukas evangeliet er fyldt med beskrivelser af Jesu omsorg for små mennesker. Han bøjer sig ned i støvet for at hjælpe de hjælpeløse. Han tilgiver, og han genopretter, og han har sans for uretfærdighed. Men han ser også den fattige enke i templet, som offrer alt det, hun havde at leve af. Vi befinder os tidsmæssigt i tiden lige før påske. Jesus er i Jerusalem, og han advarer sine disciple om det, der skal ske. Efter hans egen lidelse og død, efter opstandelsen og himmelfarten, vil der ske store omvæltninger i landet. Templet vil blive ødelagt. Der vil være krig og naturkatastrofer og hungersnød og epidemier. De kristne vil også blive lagt for had, forvist fra synagogerne og smidt i fængsel, bare fordi de tror på Jesus. Det med templet, det skal vi se som et advarende eksempel. Faktisk er ødelæggelsen af Jerusalems tempel et forvarsel om verdensdommen. Det siger den britiske teolog, som hed Matthew Henry. Han levede i 1700-tallet, og han skrev kæmpestore kommentarer, bibelkommentarer, meget, meget fromme, meget dybsindige. Og den her gamle teolog, han fortsætter med at udlægge teksten her. Han siger, at vi skal forvente Herrens dag. Det er altafgørende, at vi er forberedte og overvågne. For at kunne leve i forventningen, skal vi undgå at fylde os med det, der kan skade vores hjerte. Og han tænkte ikke på det fysiske hjerte. Vi skal undgå overforbrug af mad og drikke, for det fører til sløvhed, kedsomhed og sygdomme, advarer han. Overforbrug har det nemlig med at gøre folk ligegyldige over for de ting, der betyder mest. Denne verdens goder, jagen efter rigdom og lykke, udgør en alvorlig fare for vores hjerter. De kan nemlig blive overfyldt med bekymringer for noget, der bare hører denne verden til. Det vigtigste, siger Matthew Henry, det er, at vi undgår Guds dom og den evige fordømmelse. Men vi skal ikke bare bede om, at vi må undgå det, som er svært,
men endnu mere om, at vi må stå rene og skyldsfri på dommens dag. Det handler om, at vi må have frimodighed over for vores Herre, når menneskesønnen kommer igen som dommer. Vi må erkende vores egen uværdighed, og vi må bede om noget. Det, at vi udlever vores tro, er faktisk med til at bevare os i troen, og det giver ære til vores Herre, understreger den britiske 1700-tals teolog. Men samtidig så handler det om, at vi skal investere i vores tro med livet som indsats. Vores nutidige mellemøstekspert Kenneth Bailey, som jeg har nævnt før, taler om det liv i forventning, som Jesus kalder os til at leve. I lignelsen om de betroede pund, som vi læser i Lukas kapitel 19, vers 11-27, handler det ifølge Kenneth Bailey om at leve i forventning om, at ens herre kommer tilbage. Men mere end det. Den historiske baggrund for lignelsen var den, at Herodes den Store i år 40 før Kristus rejste til Rom for at få kejserens accept af sin kongeværdighed. Det var en historie, alle kendte i Israel på Jesu tid. I år 4 før Kristi fødsel rejste Herodes' søn, som hed Archelaus, til Rom for at føre sag mod sin halvbror Antipas. Det er baggrunden, den historiske baggrund for Jesu lignelse om de 10 pund, de 5 pund og det ene pund, som blev fordelt til 3 forskellige tjenere. Og ikke bare fordelt, men betroet til 3 tjenere. De 3 tjenere skulle så hver for sig investere beløbet i deres herres navn, i den tro og forventning, at han ville komme tilbage som rigets øverste hersker. Tjenerne kunne så for eksempel åbne en forretning i deres herres navn, og de kunne kalde sig kongelig hofleverandør, i forventningen om, at herren netop engang ville vende tilbage som konge. Der var naturligvis en vis usikkerhed forbundet med den her forretning, der identificerede sig med den bortrejste mand, indtil han vendte tilbage med ny magt og myndighed. Men de 2 af tjenerne, de gjorde det rigtige. De investerede, de fordoblede indsatsen i tro, og de fik ros for deres trofasthed. Den tredje tjener, ham der fik det ene pund, han valgte derimod ikke at identificere sig med sin herre, ham der var bortrejst. Det var nemlig en risiko, han ikke ville løbe. For mange kristne i vor tid er der enorme omkostninger forbundet med det at bekende troen på Jesus. Fordi de mægtigste i landet, hvor de bor, afviser troen på ham. Vi havde lige et eksempel her i går. Vi hørte om den familie, som sidder på Sjælsmark og frygter udrejse. Og hvad der vil ske dem i hjemlandet, fordi de har bekendt troen på Jesus og er blevet døbt. Der er masser af den slags historier i Danmark, ud over verden. Det kan koste livet at vedkende sig i troen på Jesus, som døde og opstod, og derefter vendte hjem til sin far i himlen. Men det kan også få konsekvenser for evigheden og fornægte ham. Samtidig har det konsekvenser for vores egen tro, om vi udlever den eller ej. Vi kan ikke bevare troen ved at grave den ned, og så leve som om den er noget ligegyldigt. Vores tro vokser, når vi investerer den. Tiden er ikke længere til, at kristne dukker hovedet og lader 5 og 7 være lige, uanset hvad der sker og hvad der siges i vores samfund. Vi var mange, der blev overrasket og chokeret nu i foråret, da den kristne debattør Iben Tranholm valgte at stille op for partiets Stram Kurs. Og hun fortrød det måske også selv meget hurtigt. Nu er hun også trådt ud af partiet. Men hendes bevæggrunde havde at gøre med, at hun ville gøre troen synlig. Hun ville gerne påvirke med sin kristne tro, og hun ville advare imod det onde. Og det kan vi nok alle sammen lære meget af,
selvom vi nok mange af os drager nogle helt andre konklusioner, end det Iben Tranholm gjorde i den situation. Men tidens tegn, det er jo ikke bare naturkatastrofer og konflikter. Det er også politiske omvæltninger, og det er det, som vi møder fra de toneangivende medier. Deres dom over ledere og ideologier. Det er noget, jeg tit løber ind i som journalist på avisen Udfordringen, hvor jeg prøver at skrive det, som ikke kommer frem i de verdslige medier, når det handler om kirke og tro. Der findes for eksempel en række negative betegnelser, som altid vækker min undren. Det er ord som kontroversiel, omstridt, højere ekstremistisk, konservativ, kvindefjendsk eller kvindehader, en som støtter ekstreme eller militante grupper, og der er en hel masse ord i samme skure. Hvis man ser på, hvad de her ord egentlig betyder, hvis man ser bag om den form, de har, ja, så er en kvindehader, det er en person, som er modstander af fri abort. En konservativ ekstremist, ja, det er nok en, som vil være imod, at der gives særrettigheder til seksuelle minoriteter. Hvis man støtter ekstremistiske grupper, så er man ofte pro-israelsk. Det er også imod de toneangivende medier. Men alle de her i sig selv negative beskrivelser, fandt jeg brugt om Brasiliens nye præsident, Jair Bolsonaro. Han er nemlig pro-israelsk, og han kommer i en evangelisk kirke. Nu her i sommer havde vi mulighed for at være sammen med en dansk missionær, som arbejder i landet, og hun fortalte om situationen i Brasilien. Før i tiden, der var der mange bander, som plejede at terrorisere almindelige mennesker, og samtidig selvfølgelig bekrige hinanden. Nu bliver det ryddet op med den nye præsident, og de kristne er glade. Men så begyndte der at komme en hel masse uro, fordi banderne piskede en stemning op, og det var så rettet mod præsidenten. De fik støtte fra nogle af de her lobbygrupper, som går ind for abort og alle de her seksuelle minoriteters særrettigheder osv. Lige pludselig blev der en hel masse ny uro i Brasilien, og de kristne begyndte at bede. Og hvad skete der så? Så siger missionæren, jo, Gud svarede ved at sende regn i store mængder. Det dæmpede gemytterne, fortalte den her missionær fra Brasilien. Altså, der var ikke kun tale om klimaforandringer og naturkatastrofer, men der var tale om en åndelig kamp, og der var tale om kristne, som bad. Andre ting, som ikke kommer frem i vores medier, det er noget om forfølgelse af kristne. For nogle år siden, der hørte vi meget om angreb i Paris. Det her lille, skrækkelige, synes jeg, satireblad, Charlie Hebdo, som blev angrebet, og der blev også angrebet nogle jøder i byen der, og der skete noget i Danmark osv. osv. Jeg tror, der var 11 mennesker, der blev dræbt i løbet af en uges tid. Det hørte vi meget om. Hele tiden. Hver gang vi åbnede fjernsyn eller radio eller aviser, så handlede det bare om, hvad der var foregået i Paris. Samtidig blev 1700 kristne dræbt i Afrika, fordi de var kristne. Det var der ikke rigtig nogen, der skrev om, undtagen i Udfordringen, fordi der synes vi, det skulle frem. Sådan er det så meget. For et par år siden var der også nogle beretninger i aviserne om folk i en tidligere sovjetrepublik, som var blevet dræbt, efter de havde været til en pandekagefest. Men de blev ikke dræbt, fordi de spiste pandekager. De blev dræbt, fordi den her pandekagefest, den foregik i kirken. Faktisk så var det en del af deres fejring af kirkeåret, forberedelse til påsken, så vidt jeg husker det. Det var ikke en pandekagefest. De kom fra et kirkeligt møde, og derfor blev de dræbt.
Det kom bare ikke frem i de danske medier. Det kom frem i nogle andre landes medier. Og så er det, man begynder at kunne se en sammenhæng, fordi hvad kan folk have imod, at andre spiser pandekager? Det forstår jeg ikke helt. Der er også noget i vor tid omkring holdningen til kristen tro i det hele taget. Eller tro, som ikke nødvendigvis er kristen, men det at have en tro, det kan være suspekt i sig selv. Der må være et eller andet ekstra motiv, magt eller penge, eller seksuel undertrykkelse, eller porno, eller et eller andet. Det bliver suspekt. Men år efter år, der bliver jeg inviteret med til Jels Vikingespil, til en forpremiere, fordi så skal jeg ligesom se stykket, så kan jeg skrive om det i lokalavisen. Og det er meget hyggeligt, man møder de medvirkende, man hører lidt om stykket, man hører lidt om, at de har gjort det rigtig godt, og de har et dejligt sammenhold, og det er meget godt og hyggeligt alt sammen, og en fantastisk scene ned mod Jels Sø, hvor de sejler rundt med et vikingeskib, og de laver mange fine, flotte slag osv., rider rundt på heste og spiller på lur osv. I år var ingen undtagelse. Stykket handlede om Gorm den Gamle og Ringguldet. Men historien den var ligesom den, at vikingerne med Gorm den Gamle i spidsen, og så hans kone Tyra, de var edle vilde. De var klædt i smukke dragter i farvestrålende, i varme farver som rød og orange og så videre. Smukke dragter. Og de her vikinger, de behandlede deres fjender meget civiliseret og ædelt. Men nede sydfra, der lurede en fare i form af de skrækkelige, onde kristne, som de blev kaldt mere end en gang. De kristne, de dukkede op, og de var klædt i sort. De kom med store kors. Klædt i sort som IS-krigere, og de optrådte på samme måde. De dræbte kvinder og børn uden skånsel. Hvad er det for et budskab, folk får med sig? Det er en familieforestilling, og der er taget hensyn til, at det er en familieforestilling. Der er ikke for meget, der foregår under bæltestedet. Det må jeg give dem. Men det her budskab om de kristne, hvad er det, folk får med sig hjem? At kristne er som IS-krigere, der drager frem med bål og brand. Og så kan man jo sige i den sammenhæng, ja, det sælger bedst for de her vikingemarkeder, som følger med. Det sælger bedst, hvis de kan sælge en beretning om de gode vikinger, de dygtige vikinger, de edle vikinger, de fantastiske, stærke, gode vikinger, og så kom kristendommen og ødelagde det hele bagefter. Men det er noget af det, som vi må være opmærksomme på i vor tid, samtidig med alle naturkatastroferne. Men vi skal lige tilbage til den sidste tjener i lignelsen, ham som ikke turde investere i den herre, som var bortrejst. Blev han fordømt, fordi han manglede tro og tillid til sin bortrejste herre? Kenneth Bailey læser lignelsen med mellemøstlige briller, og han siger, at et nej, det nej, som han møder fra sin herre, han får ikke del i den samme belønning som de andre tjenere. Det er ikke det endelige ord, det er derimod en pause i forhandlingerne. For Jesus viste os nemlig igen og igen, at han virkelig er god mod uretfærdige og onde. Men det kræver omvendelse, det kræver erkendelse af vores synd. Mens vi lever og venter på, at Jesus kommer igen og holder den endelige dom, er der tid til at søge ham. Men hvornår er de sidste tider, hvornår kommer Jesus igen? Vi kan spørge, hvor mange af de ting, Jesus nævner i den tekst, vi havde op lige før, der allerede er sket, og hvor mange der er ved at ske nu i vor tid. Det er ikke for meget sagt, at vi lever i de sidste tider. Det har menneskeheden gjort, siden Jesus kom, så det er ikke noget nyt. Men før Jesus kommer igen, der vil veerne komme tiere og stærkere, som hos en fødende kvinde. Det skal vi huske på. Mange præster
taler aldrig om de sidste tider og Jesu genkomst. Men netop i disse år er der en stigende frygt for klimaet. Der er virkelig mange folk, som frygter, at jorden har en udløbsdato. Og hvis jorden ikke bliver oversvømmet, så er der nok en diktator et sted, som udløser et masse ødelæggelsesvåben. Og der er nok at være bekymret for. Og her kunne man jo også mindes det, som Jesus sagde om, at denne verdens børn er klogere end lysets børn. Men Jesus talte tydeligt om, at vi ikke skal gå i panik. Ret jer og løft jeres hoveder, sagde han, for jeres forløsning nærmer sig. Det store punktum er alligevel ikke et punktum for Guds folk. I Afrika fortæller man mange steder historier om, hvorfor verden er, som den er. Hvorfor er der så meget, der er svært? Hvorfor er der uretfærdighed og krig og sygdom og tørke og død? I Afrika er man generelt fra sted til sted, fra land til land, enige om, at engang for længe siden var alting godt. Dengang kom Gud, altså skaberen selv, ofte på besøg hos menneskene. Skaberen færdedes mellem mennesker som deres ven og beskytter. Men så var der noget, der gik galt. Nogle steder fortæller man, at Gud indimellem firede sig ned fra himlen til jorden ved hjælp af et tov lavet af kohuder for at mødes med sine skabninger. Men så en dag var der en sulten hyæne, der begyndte at æde af tovet. Og da Gud så det, så blev han vred, og han trak sig tilbage for aldrig mere at besøge menneskene igen. En anden tilsvarende historie fortæller, at Gud en dag var på besøg på jorden, men så blev han sparket af et muldyr. Han blev derfor vred, og han forbandede muldyrene. Det er derfor, de ikke kan få unger. Og så trak Gud sig ellers tilbage for at overlade menneskene og verden til deres skæbne. Fælles for de her afrikanske beretninger er en erkendelse af, at engang var alting godt. Det var dengang Gud besøgte sine skabninger og tog sig af dem. Men noget gik helt galt. Det var nok et dyr, der var skyld i det. Og Gud trak sig tilbage i vrede og se nu bare, hvordan verden er blevet. Så vidt afrikanerne i traditionel forstand. Men vores Bibel fortæller som bekendt en lidt anden historie end den afrikanske. Vi læser om den gang, da verden var ny og alt var godt. Da der ikke var ufred mellem mennesker indbyrdes, eller mellem mennesker og dyr. Hvor der var fred mellem Gud og mennesker. Gud mødte sine mennesker i Edens have. Han så deres nød og behov. Han tog sig af dem. Lige indtil det hele gik galt. Men det skyldes, at mennesket selv valgte Gud fra og forbrød sig mod hans lov. Det var ikke et dyr, der var skyld i, at det hele gik galt. Nej, det var mennesket selv. Og problemerne kender vi kun alt for godt. Vi kan tænke på tsunamien i det Indiske Ocean i 2004. Tidligere minister Flemming Kofod Svendsen prædikede over teksten om havet og brændingens brusen, lige før hans børn og børnebørn rejste på juleferie til Thailand for aldrig mere at vende tilbage. Der har været krige og jordskælv og terroraktioner og underartede sygdomme i så stort antal de seneste år, at vi begynder at opfatte det som noget normalt. Vi vender os måske lige frem til det onde som en naturlig del af livet. Men det tynger os alligevel meget mere, end nogen af os forstår. En amerikansk præst holdt engang en prædiken, hvor han hele tiden vendte tilbage til det samme omkvæd. Nu er det fredag, men søndag kommer. Han tænkte ikke, som vi måske gør, at fredag er en god dag, for nu begynder weekenden, og søndag er lidt trist, fordi nu er weekenden slut. Nej, han tænkte på langfredag, dengang det virkede, som om alle djævle og dæmoner var sluppet løs, og det onde havde vundet den afgørende sejr. Den langfredag
hvor Jesus blev forrådt, fornægtet, pint, hånet og korsfæstet. Det var løgne og svigt, justitsmord og fejhed og sorg og stor, stor skuffelse, der prægede den dag. Der var også solformørkelse og jordskælv, som gjorde folk rædselsslagne. Alt var kaos. Ondskaben så ud til at have sejret endegyldigt, og Gud og hans fred var længere væk end nogensinde før. Prædikanten sagde, nu er det fredag, men søndag kommer. Som kristne venter vi på en søndag, som kan sammenlignes med den første kristne påskesøndag, da Jesus overvandt døden. Men indtil videre befinder vi os i fredagstilstanden. Og det er den erkendelse, som vi er fælles med alle andre mennesker om. Vi lever i en verden, der er præget af frygt og lidelse og død. Men alligevel, så er det som om erindringen om Edens have lever i forskellige kulturer verden over. Man taler om tiden dengang, da alt var godt mellem Gud og mennesker. På den tid kunne dyr og mennesker leve i fred med hinanden. Der var ikke tale om en længere fødekæde, der var kun planteædere. Ingen behøvede at nære frygt, og ingen led nød. Og vi er fælles om med alle mennesker, om at opleve kontrasten mellem tanken om Edens have og den verden, vi kender. Den traditionelle afrikanske religion slutter med en konstatering af, at Gud i vrede har trukket sig tilbage fra verden og overladt os mennesker til vores egne problemer. Men her har Bibelen en helt anden historie at fortælle os, nemlig at Gud selv greb ind til fordel for den faldne verden. At Jesus kom til verden for at frelse os til et evigt liv i fred og glæde sammen med Gud. Vi skal læse lidt om Guds frelsesplan fra Esajas kapitel 11. Og det er jo tekster, som vi hører meget i adventstiden. Men der skyder en kvist fra Isais stub, et skud gror frem fra hans rod. Over ham hviler Herrens ånd, visdoms- og indsigtsånd, råds- og styrkesånd, kundskabs- og gudsfrygtsånd. Han lever og ånder i frygt for Herren. Han dømmer ikke efter, hvad hans øjne ser, fælder ikke dom efter, hvad hans ører hører. Han dømmer de svage med retfærdighed, fælder retfærdig dom over landets hjælpeløse. Han slår voldsmanden med sin munds stok, og med læbernes ånde dræber han den uretfærdige. Retfærdighed er bæltet om hans lænder, trofasthed bæltet om hans hofter. Ulven skal bo sammen med lammet, panteren ligge sammen med kidet, kalv og ungløve græsser sammen. En lille dreng vogter dem. Koen og bjørnen bliver venner. Deres unger ligger sammen, og løven æder strå som oksen. Spædbarnet leger ved slangens hule. Det lille barn stikker sin hånd ind i hugormens hul. Ingen volder ondt eller ødelæggelse på hele mit hellige bjerg, for landet er fyldt med kundskab om Herren, som vandet dækker havets bund. På den dag skal Isais rådskud stå som et banner for folkeslagene. Til ham skal folkene søge, og hans bolig skal være herlighed. Profeten Esajas levede i det 8. århundrede før Kristi fødsel, så denne tekst fra det gamle testamente blev til mange århundreder før Jesus talte de ord, vi lige har læst fra Lukas evangeliet om de sidste tider. Vi læser i teksten, hvordan dyrene lever i harmoni med hinanden. Løven er blevet planteæder, og frygt er en ukendt ting mellem dyrearterne og endda mellem rovdyr og små menneskebørn. Og så læser vi om en mand, der er præget af Guds frygt og retfærdighed. Han er fuld af visdom og indsigt i menneskesind. Og han har en utrolig magt. Hans ord har magt til at skabe det, de nævner. Og der er retfærdighed og fred i landet, som er fyldt med kundskab om Herren. Det er Guds rige, der er brudt igennem. I Lukas-teksten taler Jesus om de dramatiske ting, der skal ske. Esajas' profeti var endnu ikke gået i opfyldelse, da Jesus talte. Jesus beskriver en tid, hvor vi stadig befinder os i verden, som vi kender den. Verden er fyldt med naturkatastrofer og frygt og angst for nuet og fremtiden.
Jesus fortæller sine disciple om alle de frygtelige ting, der skal ske. Men han siger også, at når de frygtelige katastrofer begynder at ske, der er det, at hans folk skal rette sig op og løfte hovedet, fordi deres forløsning nærmer sig. Og forløsningen har at gøre med, at han selv, vores herre og mester, kommer tilbage. Ikke som et lille barn i en stald, eller som en mand, der bliver pint og korsfæstet, men som verdens dommer. Jesus taler om, at vi skal kende tidens tegn, ligesom man ved at se, hvordan træerne springer ud, kan vide, at sommeren er nær. Der er nogle tegn, som vil vise os, hvor vi er i historiens gang. Og som sagt, det har altid været både krige og jordskælv. Der har været oversvømmelser og alle mulige andre katastrofer. Men vi må tænke på billedet med den fødende kvinde. Der har altid været vejr af diverse, i form af diverse katastrofer i verdenshistorien. Men når fødslen nærmer sig, kommer vejrene hyppigere. Og der er den nye verdens fødsel aller nærmest. Det er ikke til at vide præcis, hvornår Jesus kommer igen. Det skal vi heller ikke vide. Men her i tiden mellem fredag og søndag, gælder det for os om at holde os til menneskesønnen, vores frelser, som en dag skal dømme både levende og døde. Vi skal holde os vågne, siger han, ikke sløves af svir og druk og bekymringer. Fordi det ikke er så entydigt, hvornår historiens ende er helt nær, er det, at vi skal holde os vågne, mens vi venter på Herrens komme. Det nytter ikke, at vi prøver at flygte fra virkelighedens problemer ind i en anden verden, hvad enten det sker via rusmidler eller ved at gå i selvsving af bekymringer. Men vi må holde os nær til ham, som har hele verden og hele historien i sin gode hånd. Og så må vi investere i vores tro og vise den, mens vi lever i forventningen. Da Jesus blev født i Betlehem, og da han døde på korset uden for Jerusalem, skete der tegn i sol og måne og stjerner. Der var rystende naturkatastrofer, og folk var rædselsslagne og bange. Især dem, der ikke fik lov til at se og høre, at det var Gud selv, der greb ind det bedste for sit folk. Når Jesus viste sin magt over sygdom, død og stormen på Genesarets sø, så blev folk grebet af rædsel. For hvem var dog han, der kunne gøre det? Men der var altid nogle mennesker, som fik lov til at se det, at Gud her var i gang med at genoprette det, der gik galt. Og han arbejdede stadig på at kalde mennesker til omvendelse og tro, før det er for sent. Indimellem, mens jeg arbejdede med mine oversættere i Etiopien, fik jeg en aha-oplevelse. Mange gange kunne jeg opleve, at deres kultur var så meget tættere på Bibelens verden end min egen. Der var mange kristne i Sidama-området, og jeg fik også det indtryk, at kulturen på mange måder var præget af enten jødedom eller kristendom eller begge dele. Det kunne for eksempel være regler om, at man skal lade noget af høsten stå tilbage for de fattige, som vi læser om det i Ruths bog. Men Sidama-folket havde også mange ting, som ikke var spor kristne. For eksempel en masse forskellige okulte professioner og skikke. Det siges, at araberne har 20 forskellige ord for kamel, og at eskimoer har lige så mange forskellige udtryk for sne. Folk har de ord, som der er behov for i deres kultur. Da vi så skulle oversætte Daniels bog, havde vi overhovedet ikke noget besvær med at finde ord for de mange typer troldmænd, magikere, stjernetydere, besværgere og mirakelmagere, som nævnes i den bog. Disse typer fandtes nemlig alle sammen. Og det var så min opgave at sortere dem ud fra graden af deres magt og graden af deres ondskab. Og derefter skulle jeg så matche Sidama-ordene med de tilsvarende hebraiske ord i grundteksten. Men i Sidama-kulturen, som jo i mange år har været præget af kristendommen, er der stadig folk, som opsøger de her okulte personer for at få hjælp mod fjender eller mod sygdom og ulykker.
Der er danskere, som siger, at de ikke tror på Gud, men de forsøger alligevel at få kontakt med afdøde slægtninge eller pårørende. Det vil etioperne til gengæld ikke. Det vil de nemlig ikke våge at forsøge. På et tidspunkt under oversættelsesarbejdet, når vi sidder og snakker sammen, så bliver man jo klar over et eller andet i kulturen. Så bliver jeg klar over, at etioperne har en anden opfattelse af sandhed og løgn, end den, jeg selv havde. Hvis jeg for eksempel siger om en person, han kommer hjem fra sygehuset i morgen, og det så ikke sker alligevel, så er der tale om en løgn for etioperne. For mig og de fleste andre her er der nok stor forskel på en bevidst vildledning af andre, og så et udsagn, som man selv tror på, men som senere viser sig ikke at blive til virkelighed. Jeg fortalte ikke en løgn, jeg tog bare fejl, vil jeg mene. Men hvis en antagelse skal blive til virkelighed for ikke at kunne kaldes en løgn, så forklarer det meget af det, Bibelen siger om sagen. I Hebræerbrevet, det står i kapitel 6, vers 17-20, der hører vi det, som for mig er lidt overraskende eller måske overflødigt, at Gud ikke kan lyve. Og jeg blev klar over, at når der står, at Gud ikke kan lyve, så betyder det det samme, som når etioperne taler om sandhed og løgn. Det betyder nemlig, at Gud kan ikke tage fejl. Ikke nok med, at han aldrig vil vildlede os. Men når han lover os noget, så ved vi, at det sker. For han kender fremtiden. Gud har styr på det alt sammen, både nu og i fremtiden. Og det gælder om noget, også det, der skal ske i de sidste tider. Gud nøler ikke med at opfylde sine løfter, men han vil give stadig flere mennesker mulighed for at vende om og blive frelst. Det vidste en prædikant, som kom til et stort vækkelsesmøde i byen Avassa, hvor vi boede i mange år. Prædikanten skulle lige til at begynde at tale, da der kom et voldsomt uvejr. Og når man så befinder sig i en kæmpestor kirke med bliktag, så ved man, at det bliver umuligt at høre noget. Men prædikanten var overbevist om, at Gud havde givet ham et budskab, som folk skulle høre den dag, så han bad en frimodig bøn. Gud, hvis du vil, at folk her ikke skal høre evangeliet, så lad stormen fortsætte. Men hvis du vil, at de skal høre det, så må du få stormen til at stoppe. Og det utroligt skete. Regnen holdt op, der blev stille igen, og mødet kunne fortsætte. I de traditionelle afrikanske beretninger er Gud fjern. Men vi ved som kristne, at Gud selv kom til verden for at genoprette alt. Og hvor må vi være taknemmelige for det? En gang skal verdens folkeslag samles omkring Jesus, ham som er herskeren af Davids slægt og Isais rådskud. Der skal kundskaben om Herren selv findes ud over hele jorden, og alt vil være nyt og godt som i skabelsens første tid. Det er fredag, men det bliver snart søndag. Der kom et tegn på stjernehimlen, da Jesus blev født. Og der har været naturkatastrofer i forbindelse med hans død på korset. Og siden har der været utallige, mærkelige og frygtindgydende fænomener, både her og der. Det er stadig fredag, og der er mangfoldige problemer i verden. Men vi kan alligevel glæde os, for Gud har lovet, at søndagen kommer. Og han kan hverken lyve eller tage fejl. Så vi må rette os op og løfte vores hoveder og sige det tydeligt til hinanden og til alle, der vil høre på os. Jesus kommer igen for at gøre alting nyt og godt, ligesom dengang, da verden var ny og god, og Gud selv vandrede sammen med sine skabninger. Jeg vil lige slutte med et enkelt vers, og jeg læser fra den Bibelen på hverdagsdansk. Det står i 2. Timotheus brev, kapitel 1, vers 7. Gud har ikke givet os en frygtsom ånd, der gør os modløse, men en ånd, der giver os kraft, kærlighed og sund fornuft. Jeg læser det lige igen. Gud har ikke givet os en frygtsom ånd, der gør os modløse, men en ånd, der giver os kraft, kærlighed og sund fornuft.
skal vi bede sammen. Herre Jesus, vi takker dig for alle dine løfter, som står fast. Vi takker dig, fordi du er kommet for at genoprette alt. Fordi du kom som et menneske, fordi du led og døde for os. Tak, fordi du kommer igen i herlighed. Og fordi du vil gøre alt godt, som i skabelsens første tid. Herre, så beder vi om, at du vil bevare os nær hos dig. Beder om, at du vil hjælpe kristne til at se op, til at rette os, løfte vores hoveder. Til også at tale din sandhed ind i den tid, vi lever i. Til at forstå, hvad der foregår. Til at sige fra, hvor vi skal sige fra. Her vil du give os din nåde og velsignelse til det. Amen.